Hej, velkommen alle sammen. Det her er det meste K. I dag skal vi spille Space Engineers episode 2, sæson 1. Men ja, vi var i gang med mine sidste gang. Det var egentlig lidt tiden gik med. 7 minutter. Men episoden var ikke ret længe. Fordi det må I bare leve med. Ja, så kommer Joachim ind i baggrund. Og jeg har stadig ham med. Dum hals. Ja. Jeg ved ikke, hvor længe det her kan komme til at tage. Se hvor meget. 29,9k. Det er fint. Hvis jeg bare kunne få 30k. 30k. Er lige med 30.000, ja. Hvis jeg vælger at nemt starte det her, så har jeg faktisk alt, vi skal bruge til at gå og overleve. Og jeg ved ikke, hvor mange måneder og sådan noget, der går. Så, eller måneder? Altså, er det i spillet, eller er det i virkeligheden? Virkeligheden. Så snart en af mine venner kom på, som der har lyst til at spille det her spil, fordi mange af mine venner har ikke lyst. Jeg har ikke på det. Men så snart de kom på og sådan noget, og jeg kan altså, jeg kunne måske godt finde på at spille det med dig, hvis jeg havde spillet. Ja, og hvis han en dag gider at komme herud og se spillet, så tænker man, at han må købe det. Altså, jeg tænkte på, om jeg ikke skulle komme ud til dig i morgen. Fordi jeg pauser lige, så I kører de her skænderier. Hej. Så er vi tilbage. Ja, okay. Den episode bliver nok ikke så lang. Vi skal bare lige diskutere. Ja, jeg er lige gået hen og... Hvis I starter her, så kan I sådan se alt det her shit her. Så skal I gå over i den her cargo 333. Eller nuclear, den der satan. Det der. Opfor med den der. Ja, så kan I gå ind i det. Så kan I klikke. Gå her. Og så skal I, hvis I har afleveret alle jeres over, så vil de komme herned. Eller... Hvor sagde den? Den der. Der. Så har I jeres refereri. Finery. Det laver så jernbar. Så en god ting er lige gå ind i produktionen. Hvis I gerne vil lave baser og sådan noget, så skal I bruge de her stålplader. Dem skal I sådan set bruge til at kunne bygge selve jeres plader. Jeg ved ikke helt, hvor længe der er til at mit stopur det begynder. Så nok først... Jeg ved ikke. Der kommer nok til at gå længe før den næste video den bliver uploadet. Efter den her. Og jeg undskyld, jeg bare så klikker. Jeg skipper ind til... Nej, det gør jeg sgu ikke. Så det stopper nok om lidt her. Lad os se. Beholdning. Masse. 20k. Jeg kunne lige bruge 10k på det her. Nå, lad os se. Jeg synes altid, det er bedre at bygge sin egen station. Du skal bruge stålplader. Næste gang, så husk lige på det her. Noget godt. Inden I går ud igen, så skal I gå herind under massen. Og så skal I tage stålplader. Hvorfor glemmer jeg egentlig altid det? Jeg. Der. Så skal jeg skrive noget, vælge nogle indstillinger. Spil.
Jeg skal ikke have en plan, jeg vil gerne have en linje. Og I skal huske at klikke OK, kryds, og så må I klikke escape. Det virker åbenbart ikke så enkelt. Eller overlevelse. Jeg har helt glemt, at vi er optaget. Ja, det glemte vi også. Ja, jeg svejser bare. Wow! Hvad? Jeg kan lige se, der var en kant der. Altså, I må undskylde, hvis jeg bliver lidt stille. Også mig. Synes du da ikke, der er gået lidt for lang tid? Hvad? Synes du ikke, der egentlig er gået lidt for lang tid? Jo. Jeg stopper den her. Bye bye.